Godmorgen venner. I dag er der Black Friday. For mig der er det lidt mærkeligt, fordi jeg de sidste måske 5 år har set frem til den her dag, fordi jeg har arbejdet i detailhandel, a.k.a. The Sneaker Store, a.k.a. Selling, a.k.a. ting, hvor man skal få folk til at bruge en masse penge. Men jeg er stået tidligt op i dag, fordi jeg skal ind og have et spændende møde inde i byen her klokken 9. Jeg kan heldigvis bare gå derover, så det er ikke så slemt. Men ja, puha, der er godt nok blevet koldt. Virkelig blevet koldt. Og sidst de så mig, der var vi jo på Tenerife. Og det er eddermame med noget af en omvæltning, vil jeg bare sige. Og vi er allerede ved at snakke om, hvordan og hvornår vi skal afsted igen. Fordi ja, jeg føler at jeg er ved at blive deprimeret allerede. Jeg har kun været hjemme i 4 dage eller sådan noget. Men i dag, der skal der forhåbentlig ske en masse spændende ting, som jeg tænker, jeg vil tage jer med på. Så må vi jo se, hvad der sker. Nu er jeg kommet hjem fra det der møde, og sidder lige og spiser og snakker med Ida, og får mig lige en monner. Det er derfor, jeg har AirPods i, det er ikke fordi, jeg er arrogant. Og så har jeg jo selvfølgelig lige kommet til at shoppe lidt. Men det kan jeg lige vise jer, når jeg har spist, fordi det var lækkert, vil jeg bare sige. Ja, det er jo så on the road again. Fordi at, nu er jeg så på vej til byen igen. Fordi jeg skal lige ind og mødes med Ida, fordi at vi simpelthen lige beslutter os for at lade os gå hen på årets travleste dag, når folk er ved at få fri fra arbejde. Så ja, men jeg har min nye jakke på, og den er jeg glad ved. Den er godt nok lidt stor, men det måtte være, som det var. Jeg er simpelthen lige kommet hjem. Mit hår. Og jeg nåede ikke rigtig at opdatere så meget på det møde inde i byen heller, fordi at jeg ligesom vitterligt kom hjem, og så skulle jeg afsted igen, fordi ja, min veninde ville gerne ind til byen, så må jeg jo være en god veninde at tage med, selvom holy shit, altså sådan fuck, da jeg sagde i morges, at sådan, jeg synes det var rart ikke at opleve noget stress, så kom jeg virkelig igen på den tanke, fordi folk de knokler derinde, og jeg har så ondt af folk der står i butik og sådan noget, for jeg kan bare huske hvordan det var. Det var jo den her jeg købt også ind i Weekday, og så frakken der jeg viste jer. Jeg vil sige, Black Friday i Danmark er ingenting i forhold til i udlandet. Så sådan, jeg forstår sgu godt, at når der er et godt tilbud, så vil folk bare gerne. Jeg fik selvfølgelig lige købt noget også igen. Jeg købte den her, jeg bruger til min øjenbryn, og så kunne man få en mascara med. Og så fik jeg faktisk købt noget, jeg har haft gerne ville have længe. Bare fra Magasin. Nogle helt almindelige læderhandsker. Fordi jeg har ikke nogen handsker, eller sådan vanter, og der er jo pivkoldt. Jeg nåede også lige ind og hente 4 pakker, og det er alle sammen julegaver. Fordi jeg føler altid, at det er nice at have dem handlet eller sådan fikset inden december måned. Det er fordi, shit, jeg har købt mange gaver i år. Og sådan, ja, det kan jeg jo selvfølgelig ikke sige, hvis min lillebror han tager med, men hans ønsker, de er klapt. Nu tror jeg bare lige, jeg skal se, om jeg måske lige kan få en lille lur, fordi Ida, hun kommer tilbage igen her om nogle timer. Og så skal jeg lave aftensmad til os, og ja, vi har sådan en, tradition med, at Ida, hun altid får lagt makeup herhjemme, fordi, jamen, det ved jeg ikke, det gør hun bare. Så jeg er blevet mega sulten, så jeg skal lige vise et lille fif her. Jeg har ikke så meget hytteost tilbage, jeg har lige lidt tilbage. Og hytteost og tomat er så froderen sammen, og jeg ved ikke, hvorfor jeg begyndte at crave det low-key. Og fyre noget salt hernede. Og så har man simpelthen lige sådan en hytteost-dip her. Og så plejer jeg dem her sea salt ting. Simpelthen genial lille snack. Se det her. Godt så, vi bor jo lige over for hinanden næsten. Og sådan efter jeg er kommet hjem, og så vi ikke bor sammen, eller sådan, så er jeg sådan her. Jeg føler, jeg ser mig overalt. Det gør jeg ikke. Så. Men nu skal jeg lige se, om jeg lige kan tage en lur efter jeg har spist det der, fordi jeg er så træt, og så skal jeg lige have ryddet op i lejligheden, for jeg ligner stadigvæk lort fra, at vi kom hjem. Jeg har ikke fået pakket ud, og jeg ved ikke, om det er bare mig, men sådan, jeg synes, det er den største år i verden, og jeg ved godt, at folk de bare kom i gang og bare gør det, og sådan, ja tak, men hvis jeg kunne, så havde jeg sgu da nok også måske gjort det, men jeg kan ikke. Det er som om min hjerne, den har søgt bare fucking paralyseret den her kuffert, og bare sådan her, den kan du ikke røre ved. Jeg står lige og drikker lidt hyldeblomstsaft. Prøver at ramme en milliard, ligesom Steinbacher. Jeg har fået mit tøj på. Det er fuld Zara, hvis der er nogen, der skulle være interesseret i at vide det. Fordi i dag, der skal jeg være glammed up. Jeg har alt mit makeup i sådan en her, fordi det er nemt lige at tage ud.
Jeg skal lige huske at sige reklame, fordi nogle af produkterne her, jeg bruger, eller kommer til at bruge, har jeg modtaget i gave. Prøv så lige at overveje det her. Men sådan, der kommer 3 forskellige sådan ud af den her. Det synes jeg, det er teknologi på højplan. Så skal man bare lige blende det lidt. Der er ret mange, der på min sidste video, nej, var det måske min første video egentlig, har spurgt ind til den parfume, jeg købte fra Zara. Og det er altså bare den her. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Den hedder Marshmallow Addiction. Og den er vanvittig god, og så er den ikke større, så jeg bare lige smider den ned i tasken. Så tror jeg blander de her 2. Fordi så tror jeg, det rammer en god farve til mig. I må mega gerne lige sådan skrive i kommentaren, om I godt kan lide sådan at være med, når jeg for eksempel lægger make-up, eller sådan, I godt kan lide, hvis jeg bare japper derudad, fordi altså jeg kan jappe fra nu af og indtil jorden går under, føler jeg. Ligesom Blackerstein. Nej. Hvor lang tid har jeg filmet endnu? 12 minutter. Nå, men jeg tænker, nu lægger jeg lige min makeup færdig, og så kan jeg lige vende tilbage. Nu er jeg faktisk blevet færdig med at lægge min makeup. Tror jeg. Jeg synes egentlig det er meget fint. Måske jeg skal have lidt mere på øjnene. Og Ida, hun har lige ringet på. Jeg er bleg. Så. Ligesom i gang. Nå, er den startet? Ja. Nå. Og den der, den lyser. Nå, for helvede. Ej, prøv lige at vise lige. Ej, det er jo også... Nej! Det er heller ikke okay. Det kan jeg ikke være med til. Nej, det er faktisk ikke okay. Nana! Yes, look at it. Nå, nu er der foder om fredagen, og der er drinks og sådan noget. Og det, jeg ved ikke helt, hvad vi skal kalde det, men det er en eller anden form for slags vodka-pasta. Lige den ser ikke lige så sej. Ja, hun er i gang derovre. Ja, det er fandme fucking lækkert. Yes. Hej! Jeg er så skillet ud. Jamen, det gør alle på det her. For helvede. Men det er jo også, fordi jeg er det. Vi har skiftet tøj begge to. Nej, ikke mig. Hvad fuck mener du? Det har vi. Der er nogen, der ringer. Ja, det er nok taxaen. Nej, for helvede. Ida. Hej. Så er det dig. Er det mig nu? Ja. Hej alle sammen. I dag sidder vi på Vestå. Vestå er kendt for sine mange gode drinks og sine mange dejlige mennesker, som er herinde, så vi mødes. Godmorgen venner. I dag er en god dag. Der skal ske en masse spændende ting i dag. Jeg har haft en meget turbulent weekend. Og det, ja, altså jeg ved ikke engang, hvad fuck jeg skal sige, men I ved, familieproblemer, det, jeg ved ikke, jeg har ikke, ja. Men nu er der mandag, og det betyder, som Natasha Vind plejer at sige, ny uge, nyt liv. I dag, der har Andrea faktisk fødselsdag. Jeg har jo kendt Andrea, siden Andrea var 15, tror jeg faktisk. Og det betyder, at vi skal ind og have brunch. Med hende og Alberte. Alberte, hvis ikke I ved det, er hendes svigerinde. Ja, og hendes veninde, sjovt nok. Og også faktisk blevet en af mine. Jeg ved ikke, om Jamen, det er vi nu, Alberte. Det er jeg fucking ked af, men det er simpelthen sådan, det bliver. Og så bagefter har jeg faktisk en tid til negledamen. Og dem, der ved det, ved godt, at jeg har gået ved, hun hed Nails by Bolette, i 1,5 års tid. Bolette vælger simpelthen så at flytte. Ja, hun flytter til Brønderslev. Der er ret langt fra Brønderslev, eller ret langt fra Aalborg til Brønderslev. Men nu skal jeg ind til, hun hedder Nails by Masha, og hun er hjernedød dygtig. Altså sådan, det er jo vitterligt kunst, det hun laver. Der er simpelthen så mørkt inde i den her lejlighed, skal jeg have nu, og jeg drikker den hele. Genial, den her, og det er simpelthen ren og skær dovenskab, jeg har den. Nu skal jeg lige smage på det her, for jeg lige børstet tænder, så det er ikke så lækkert, tror jeg. Altså, jeg er jo typen, der godt kunne finde på at drikke en monster til morgenmad. Men I ved, nu prøver jeg lige at drikke det her, fordi jeg skal jo som sagt ind og have brunch. Så er vi faktisk ved at være klar til at gå. Jeg kunne lige vise jer, hvad jeg havde taget på. Mine bukser, det er weekday. Og så er jeg bare sådan en top-ting indenunder. Mine smykker, det er måske the last shot, inden at jeg har negle på igen. Shit, det glæder jeg mig til. Nå, alle mine smykker er fra Camille Brink. Nu er det lige på med jakken. Jeg har lige taget mine AirPods i. Og hvordan ved man, at de her tutter, de passer i mit øre? Det var ikke den jakke, jeg skulle på. Nu er jeg lige kommet ind på den her café-ting, vi skal spise på.
Og så sidder jeg lige og venter på Andrea og Alberte, der gerne skulle komme lige om lidt. Tillykke med fødselsdag! Thank you! Oh my god, er vi ikke kolde? Jeg er også kold. Vi har vadet. Vi har været, Nå, triple luck. Hej vloggen. Alright. Alright, man skal kigge i linsen. Jeg har fået hug. Jeg kan ikke kigge i den linse, for jeg vil vide, om jeg ser grim ud. Altså, det er jeg bare ked af. Okay, men jeg har fødselsdag i dag, og jeg bliver 48. Nå. Ja. Altså, så Albertes fødselsdag, for Alberte bliver 80. Ja, i overmorgen. Nå. Det er overmorgen. Nå ja, jamen det er det der med lige at kommentere. Ja, så det er derfor, hun har taget blush på i dag. Ja. Kan du pakke din gave op on camera? Ja, det kan jeg. Den er meget let. Ja, det er fordi, det er luft, som jeg har bruttet i. Har du selv pakket den ind? Ja, lad være med at snakke om det. Nej, jeg synes, det er flot. Det er fandme... Altså, jeg er ægte, det skulle man tro. Man skulle fucking tro, at jeg har pakket den ind med lukkede øjne. Hey, du skal lave negle i dag. I skal lige hjælpe med at vælge. Nå, det vil vi gerne. Jeg har fået svamp. Nå. Det er greenie. Det er ikke rigtigt, jeg kan kende den her farve. Ja. Jeg tror ikke, det er en snyder. Nej, hvor sødt. Ja, den er fucking cute. Ej. Nu sidder rotteren lige ved at finde ud af, hvad for nogle negle jeg skal have, fordi dem skulle jeg have lavet, når det var. Og jeg synes, det er lidt en svær proces, fordi altså, jeg kan ikke vælge, og problemet er, hvis ikke jeg har valgt, inden jeg kommer derind, så sidder jeg og bruger al vores tid på at finde ud af, hvad det er for nogle negle, jeg skal have, og det er ikke så godt. Godt, nu skal vi se, hvad for nogle negle, der er blevet valgt her. En rokke, du skal kigge. Ja. Er det... Okay, det her, det er dreads. Ja, godt lide dem. Det ligner min mormors sofa. Ej, ja, de er også for... Jamen, det er så dig. Men de er lidt sommer. De er lidt sommer. Er de lidt sommerlige? Men må du sgu da godt ændre farver. Ja, det må... Ja, og det er fucking rigtigt. Nu har vi fået foder, og vloggemisserne er skiftet ud med instamisserne. Nå, nu er jeg lige kommet ind, der hvor jeg skal lave negle. Og prøv at se et skilt, jeg kan lide at se. Det kan jeg lide. Så nu skal jeg lige have mine shoes off og hoppe i et par futter. Det kan jeg lide. Nu skal I bare se løjer. Nu sidder vi her. Og damen har fået negle på. Jeg føler mig så... Jeg er meget sådan her... Shh. Hvad er det for en? Den er fra normal. Er den bare for normal? Ja. What the hell? Jeg var i chok, den var så god, altså. Ej, nu kommer jeg til at sidde og kigge på dine negler sådan her. Ej, ikke mig, der virkelig prøver at hjælpe dig, og jeg bare er ikke til noget gavn. Just relax. Ja, relax. Ja, det kan jeg ikke for helvede. Kan du ikke det? Det dufter af citronmåne. Ja, præcis. Skrig over det her. I kan ikke se det. Jeg dør. Det er sådan lidt, jeg føler, at det kunne godt være sådan lidt Aladdin-vibes. Ja, præcis. Sådan jasmin. Eller sådan en tyrkisk bazaar. Ja. Nu er jeg klar til at komme ud og... Men hvis I troede mine, de var sindssyge, prøv lige at stikke dine herop til det her kamera. Det er fucking sygt, det der. I hånden. Altså... Fuck, der er mørkt. Kan I huske, da jeg sagde, at jeg havde haft en fucking lorte weekend? Så kommer jeg hjem, efter jeg lige har hentet alle de her pakker. Så står der en blomst fra Ida. Hun er så fucking sød. Jeg seriøst har de bedste veninder, og Ida, hun er seriøst en af dem, og det må jeg bare sige. Altså, jeg hylder. Se, den står bare ude foran min dør. Nej, den er så flot. Ej, se lige. Nej, nu er der et kort. Så tuder jeg. Nej, jeg tuder. Jeg hyler. Det er mig og Ida. Ej, jeg kan det ikke. Der står bare, fordi det fortjener du. Ej, jeg dør. Nå. Ej, hvor er hun sød. Ej, jeg hyler, jeg ligner noget, der er løgn. Ej, oh my god, jeg blev seriøst lige hylet fuldstændig ud af den på grund af de der blomster. Nu har jeg lige sat dem i vand. Men jeg har lige været nede og hente en pakke. Fordi, hvilken video er det uden, at jeg lige viser noget andet, jeg har købt? Og jeg tænker, vi lige kan starte med det, jeg havde købt, da jeg var i Søstrene Grene og Normal. Det er voldhamrende. Nej, min julekalender. Den åbner vi også lige sammen. De her to ting, rigtig kedelige, men jeg har brug for det. Gavepapir. Jeg kan godt lide det her basic gavepapir, fordi det kan jeg sgu bare godt. Som jeg nævnte, og nu behøver jeg ikke nævne det mere, men sådan, jeg kan virkelig ikke lide julen, og det er primært fordi, at jeg har en eller anden sådan frygt om, at til hver jul, der sker der noget dårligt for mig. Og det har der været sket i al den tid, jeg har kunne huske, har alle de dårlige ting, 7, 9, 13, været faldet altså omkring juletid. Og den her jul er selvfølgelig ingen undtagelse, men jeg
føler lidt, at jeg kan enten sidde og græde snot over det, eller også så kan jeg gøre noget ved det og prøve at få noget godt ud af det. Eller sådan, ja, måske komme lidt i julestemning. Så jeg har været inde, fordi jeg godt gad lave sådan en guirlande, I ved, der kunne hænge over døren her ind til soveværelset. Jeg har købt sådan en her. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Virkelig flot. Så har jeg købt lidt i samme dur som den. Købt virkelig også cute. Så har jeg købt denne her. Og en mere af de her. Så også dertil har jeg købt sådan nogle her stjerner. Fordi, jeg ved ikke, jeg har et vision om, at det kunne være cute. Så fordi jeg føler, at der bliver nødt til at skal noget rødt ind også i det. Måske jeg bare ender med at fjerne den der grønningen, og så lave noget med dem her. Jeg ved det ikke lige helt. Men nu til det lidt mere spændende. Og det er, at der har jo været Black Friday, hvis det ikke kom bag på jer. Men det betyder også, at der har været tilbud inde på mit Y-sted at handle næsten Sarah. Jeg er kommet til at købe noget derfra. Første ting, jeg trækker op, er sådan her strik. Virker umiddelbart lidt kort. What the fuck? Hvorfor er den så kort? Og det er endda en medium. Nå, jeg kan se, der er en hernede i, som jeg synes måske no offense, hvis I har købt den, der er lidt grim. En lilla. Det kan også være, at man bare lige skal have den på. Så har jeg set mange have købt den her, og jeg følte også, at jeg skulle eje den. Har købt den i en large, fordi så var den lidt større. Jeg skal have den chokolade-julekalender nu. Næste er sådan en her strik-vest. Den synes jeg, der er pæn. Så i mit sidste haul viste jeg, at jeg havde købt den her i sort. Den har jeg også købt i beige. Lidt en dum farve til når man bliver bleg. Men det har jeg planer om at prøve at se, om jeg kan lade være med. Så har jeg købt den samme trøje. Ej, der er godt nok dårligt lys, var. Den samme trøje, som jeg havde i hvid, har jeg købt den her. Og det skal være løgn også i den her farve, fordi jeg synes simpelthen, den var så flot. Så har jeg købt et par sko, et par ballerinaer, som jeg faktisk kiggede på nede på Tenerife. Så har jeg købt endnu en trøje, der slet ikke er mig normalt, men jeg følte til juleaften, når man bliver nødt til at være lidt mere sofistikeret, er den måske god. Så har jeg købt en top, sådan en her halter neck, sådan en her vest i sådan noget denim. Jeg har ingen idé om I overhovedet kan se det i denim. Og så har jeg købt et par bukser, som jeg er meget spændt på, fordi tit og ofte kan jeg ikke passe bukser, fordi de er for korte. De her tegner godt. Hende der bingers i den her lejlighed igen. Så har jeg fået pakket gaver ind, og nu tænker jeg at gå i gang. Au! Nu tænker jeg at gå i gang med at lave mad. Kan du fortælle, hvad du sidder og laver? It's your special mix. Jeg ved jo faktisk ikke engang, hvad det hedder. En eller anden form for peanut butter. Det er peanut sauce. Jeg vil gerne lige tage din posture, når du sidder sådan her. Hvorfor kan du ikke sige, at jeg lige har hentet 4 pakker til jul? Gustav, han er lige... Du må ikke filme det. Nej. Ej, jeg vil mig, der gør sådan her. Det bliver nødt til at sløre det der. Ja. Okay, og så se lige det billede, jeg har sendt til dig. Ja. Politiet vil sige sig med. Skal blive 5 sekunder. Nu skal jeg til at lave den her julegirlande. Og det er åbenbart ikke bare lige sådan at gøre. Og jeg er ikke så kreativ anlagt, så det er ikke så godt. Men jeg har fundet noget på Pinterest, jeg godt gider at lave. Jeg ved ikke, om I overhovedet kan se det, men sådan lidt eller den her. Og så er det jo bare sygt fedt, at jeg slet ikke har købt det her til, jeg skal bruge. Men kan I monstro stå? Ja. Alright, der kan I ikke stå. Der er godt nok mange clips herfra. Jeg føler, man skal hænge den op på sådan en her, og så skal den hænge over døren. Men jeg synes, det er lidt svært. Men nu må jeg lige prøve mig lidt frem, fordi Gustav han sidder og ved at være workaholic. Men hvordan ved jeg, at sådan de... Hvordan har de hængt dem her op? Det er bare sådan noget, jeg godt vil vide. Okay. Fuck, jeg er dum. Fuck, jeg er dum. Okay, man skal ikke sætte dem på snoren endnu. Man skal bare binde dem. Fuck, jeg er dum. Jeg er fucking dum.
Okay, vi sætter den her op først herover. Og hvordan jeg har tænkt mig at gøre det, det kan jeg desværre ikke svare på nuværende tidspunkt. Skal jeg sætte en nål i? Det har jeg ikke. Det tænker jeg lige over, så vender jeg tilbage. Motherfucker. Kan I se det? I kan ikke se det. Se. Der skal en rød mere derind, tror jeg. Okay, nu kan I lige se her. Det blev ikke lige helt, som jeg havde tænkt. Det må være, som det bliver. Og så har jeg lige nogle julehuler til overs, som jeg egentlig føler, der skal derop og hænge. Nu blinker mit kamera. Og nu skal jeg også til at i seng, så jeg skal lige have fjernet mit make-up og have renset mit ansigt, fordi det er jo vigtigt. Jeg føler mig seriøst som mongol med de her negle, fordi som om at alt er bare lige 30 gange sværere. Men man må lide for skønheden.